Mega pelicaner. Never seen a cat with a doorknob head, a big yellow cat with a doorknob for a head. If you've never seen a cat with a doorknob head, let's go to the crazy zoo. Bjørnen lever på den nordlige halvkugle. Af jorden. Jorden. Cages are crazy and the creatures are too. Det kunne være sjovt, hvis de begyndte at bade med. Ja, det kunne de. Brusebade. Men bjørne, de kan ikke så godt lide vand. Nej. Bjørne, De er ikke vand. Nej. Hvis de ikke efter laks. Bjørne er meget standsky. Stikker kun poterne. De kan kun lide og færdes på jorden og sten. Så kan de godt lide græs og spise ådsler. Se, du skal med dem. Og så har de... Uhu eller bubo bubo. Bubo bubo. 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 Op til dig. Have you ever seen a zebra with alarm clock feet? A candy striped zebra with alarm clocks for feet. If you've never seen a zebra with alarm clock feet, let's go to the crazy zoo. I wanna go to the crazy zoo. Laura kan manipulere med fingrene. Og så kan du slå. Hej, Laura. Det var fedt, hvis den lige sked, mens man så... De er faktisk ret skræmmende. Det gør det ikke. Nej, det er da søløver. De kan se på fødderne. Og de vender på hovedet. Ej, det kommer det er flot. Hold kæft, hvis jeg må svømme sådan her. Så er du fandme sej. Jeg er god til det, vel? Let's all go to the crazy zoo. Ej, skal vi ikke gå og holde en kakelak? Vi bliver nødt til at gå og holde en kakelak. Der vil ikke holde en kakelak. Må jeg ikke røre kakelak? Så du holder den. Jeg har rørt en kakelak. Ikke rørt. Martha, de holdt en kakelak. Martha har den nervøs sammenbrud. Martha lyder lyd på sag. Martha er hendes værste fjende, kakelak. Vil du give kakelak? Så er det din tur, Laura. Så giv mig den. For denne nye dag. Og Jesus takker vi også gerne. Ja, Vi tager enhver mulighed for at takke Jesus. Buddha. Mohammed. Ali. Nej. Og så tror jeg, at nu sker der det, at vi skilles. For Status er jeg skal videre. status quo. Ja, status quo. Er det ikke fra bunden af? Fra bunden af? Fra bunden af, så slutter vi nu, fordi jeg skal videre, og De tre skønne damer her. som os. Ja. Nej. Det er de der hunde derude. Så ikke Kamel. Kamel. Tæt på hunden, ikke? Nej, det var også meget godt, vi har været i. Svenskab. Og jeg kan ikke kende dyr. Ej gud, er du en hund? Godt. Ja, men bare, jeg er et menneske. Hvis vi alle sammen siger farvel for nu og vinker pænt. Hej!